Anders. Jeg har i de sidste mange år beskæftiget mig med iværksætteri. I særdeleshed de tidlige faser af iværksætteri. Jeg har selv været co-founder og CEO i en tech-startup. Jeg har arbejdet for Legos venture-selskaber og arbejdet med tidlige forretningsidéer. Og i den egenskab, der er jeg lige nu og har i de senere år været medlem af Innovationsfondens vurderingsudvalg for Innofounderprogrammet. Og i den sammenhæng, der har jeg læst efterhånden hundredvis af ansøgninger. Og i de ansøgninger, som jo ofte er meget, meget spændende og præsenterer nogle interessante løsninger på nogle spændende udfordringer, der ser vi en lille smule et mønster af noget, der mangler nogle gange. Og det kunne jeg godt tænke mig lige at prøve at sætte en finger på her. For noget af det, som meget ofte kunne have forbedret mange af ansøgningerne, er, hvis der har været blevet foretaget noget mere markedsvalidering. Der bliver ofte beskrevet meget fint og overbevisende det store makroproblem. Hvad er det samfundet? Hvad er det for et problem, vi kigger på i samfundet? Hvad er det for noget data? Hvad peger det på? Problemet koster, eller hvor stort er markedet? Men ofte mangler der en lille smule oversættelse mellem det og så den konkrete service eller det konkrete produkt, som iværksætteren forsøger at udvikle. Og den kobling imellem de to ting, den består af markedsvalideringsaktiviteter. Og det er for eksempel interviews med kunder eller brugere, det er surveys eller spørgeskemaundersøgelser med potentielle brugere, det er prototypetests, det er letter of intent, som man skaffer hos virksomheder, som tilkendegiver deres interesse for, at de gerne vil bruge et produkt, når det engang er lavet. Altså en samling af systematisk indsamlede data, der bekræfter over for os, der skal læse ansøgningen, at det her produkt eller service, man er ved at udvikle, faktisk har et forretningspotentiale, men jo i særdeleshed også bekræfter over for iværksætteren selv, at det, man forhåbentlig skal bruge de næste mange år på, måske 4, 5, 6 år af sit liv på, er interessant og er værd at løse og kaste sig over. Der er ret begrænset plads i ansøgningen til Innofounder-programmet, og derfor kan man jo ikke redegøre for alle mulige research-aktiviteter, man har lavet. Men det, som vi er interesseret i at se, er, hvad det er, der er foretaget for nogle valideringsaktiviteter, og så ikke mindst, hvad man har lært. Fordi det her, det er faktisk det, som kommer til kontinuerligt at være maskinrummet i en startup. Altså indsigter fra brugere eller kunder, er det, man omsætter til et produkt roadmap eller et service design. Og det er en udfordring, der kommer til at være sådan i mange år. Så det vil vi faktisk rigtig gerne se, at det arbejde er påbegyndt. Det kan godt være en lille smule svært at gribe det her an, sådan, hvis ikke man har nogen forudsætninger for det, ikke har noget erfaring med at lave markedsvalidering eller lave brugerresearch. Så hvis det er en udfordring, så vil jeg klart anbefale, at man kigger efter online ressourcer, eller helt specifikt en bog, som jeg helt klart vil anbefale, som er sådan en form for opslagsværk over eksperimenter, man kan foretage. Det er Alex Osterwalder, som også har lavet det meget velkendte Business Model Canvas, som har lavet en bog, der hedder Testing Business Ideas, som simpelthen er en virkelig hands-on instruktion til, hvordan man validerer en forretningsidé til en forretning, der ikke er skabt endnu. Altså et produkt, der ikke er lavet, eller en service, der ikke er lavet endnu. Hvordan går man ud og taler med folk? Hvordan laver man eksperimenter, der kan validere, at den her forretning kan blive en succes, og at folk i sidste ende vil betale for det, man laver?